Jeg har glædet mig til det her. Øj, den kan dog ikke gøre noget mod den der. Nej. Millimeter præcis baghåndsparader fra Mads Laugten. Vi får den her igen. Glimrende slået, Mads. Wow! 1 af favoritterne til at kunne vinde turneringen her. Øj! Og altså back-to-back her. Paradevindere. Men de har altså noget af en styrkeprøve fra start af her. Kommer altså frem her, så vi kender ham, Nikolaj. Ja. Mads Elholm her. Fint kigget af ja. Mark her. Det er meget, meget svært at få vinkel på den der. Man kan ikke rigtig se det. Ah, den er svær. Jeg synes stadigvæk, synes, at begge par skal finde deres spændingsniveau. Come on! Let's go! Come on! Boom! Der kom den altså. Der er vi et boom count. Nummer et. Det er det fedeste par at se i dansk paddel. The Farinos. Gang nummer to. Vi er på to allerede. Men det er altså også et vigtigt tidspunkt her. Og Mads Laudrup. Hold ej, et sejt overboast her. Godt hold her. Mark, hurtigt her. Wow. Mr. Boom. Prøv at se, hvad han bevæger sig. Han er blevet hurtigere. Wow. Må vi bare sige. Der træder han frem. Oh, wow. Godt læst. Justeret sig. The Farinos her. Kort. Tæt Mads. Og der var boom count nummer 3. Alt det mentale. Gør du det? Ja. Det gør jeg bare. Du var ikke så imponeret, da de vandt Danmarksmesterskabet for hold. Jeg sagde, jeg tvivler så lidt på dem. Nå, så lidt på dem. Okay. Jeg tror du sagde, jeg tvivler så lidt på dem. Og der kom masser her. Man får bare lyst til at slå sådan nogle personer, og tit når man bliver lidt arig på den måde, så er det altså noget, der gør, at man spiller dårligere. Det er virkelig svært at holde fokus. Det gør en skib her, Mads. Rigtig. God baghåndsvolley, Mads Laugten. Godt tidspunkt at gøre det på, for der kommer en bold ind på banen lige efter. Når så får pointet her. 30-15. Masser af finesse, Mads Laugten. Golden point her. Meget, meget stor indslag. Han skulle have slået til Laudrup. Der står klar her, Mads til gengæld. Og der bliver altså råbt en kontraboom ude for bænken af. Nogle af de lokale Odense-gutter. Det her, Nikolaj Ferrinho og Mark. Har fået breaket. To så stærke spillere som Mads Laudrup og Mads Elholm, de kan komme tilbage lige pludselig. Ud af ingenting. Den er gangen over den, Mads. Hold overblikket her. Den er gangen, gør han det fuldstændig sikkert, Nikolaj Ferrinho. Oj, Mads Laudrup. Hold en spil. Fake Bachardel op her. Hold da spil her, Nikolaj. Igen Mads Laudrup her. Det er glimrende spillet her. Af Mads og Mads. Fighter altså til det sidste her. Sender kort lige nu. Alle kigger i spænding. Ferrinho bliver testet her mod Mads. Baghåndsvolley her, favoritslaget. Nikolaj kommer fint ind i midten. Kan Nikolaj her mod Mads Elholm. Tung forhåndsvolley. Smashen her. Nikolaj Ferrinho! Lav fejlprocent. Så også for, han virkelig står til. Ja. Igen her bevægelig Nikolaj. Den er altså testet her. Friendly roll.
Straf ham, Nikolaj. Ja. Boom count 5. Husk, der var den til at tælle dobbelt. Ja. Godt ved frem af Mark her. Hvor er det sindssygt bold her. Hvor er det sindssygt, det der. Og jeg lægger hånden på... altså, kogepladen. Ja, og så siger jeg, at det her det er det bedste sæt, jeg nogensinde har set The Farinho spille. Ej, hvor er det. Fuldstændig outstanding. Suveræne. Og tre breakbolde her. Dejlig Vibora med godt forsvar. Mads her. Hvor er han god til at blokke. Helt vildt. Det er jo sindssygt, det der. Måske dem, der har de bedste hænder i dansk paddel, Mads Elholm. Ej. Oi. Ah, godt spillet her, Mark. Nu. Klart. Gennem her. Stenige hænder af Elholm, men også tilbage på Mark her. God bold. Oi. Baghåndsvolley for Mark Nicolai Farinho her. Sikke en præcision, sikke en X-faktor. Han ser, at Laudo er på vej ind i banen, og så... Ej, hvor er det godt spillet. Momentet, sorry, i momentum for de her... I jublet for det her Farinho-momentum, sorry. Gør sig ikke forvirret her. Oha, Nicolai. Får de altså breaket en masse, Mads? Ja. Hæftigt tryk her. Spiller sig ud af det. Sikke en change-up af Mark Farinho her. Han har virkelig spillet en god kamp indtil videre. Mr. Boom. Perfekt temperatur. Nej. God maskering. Jeg sviger dem med håndledet. Refleks af Nicolai Farinho her. Det er sindssygt, det der. Ej! Den er langt. Den skal langt, han da aldrig nogen slå til, den der Nicolai. Godt overlevet af Mads og Mads. Altså, jeg synes, Mads og Mads, de spiller glimrende lige nu. Især Laudrup's defense. Jeg så også her. Et godt kom ind af Mark. Ej. Ellers godt, godt kommunikeret, det er helt vildt. Så er der uenighed omkring. Så kommer der kontroverser. Så kommer der noget. Og de giver sig ikke uden kamp her. Vi har lige efterspurgt en replay på den her. Jeg tror, de tager den om. Jeg tror altså... Altså, nu skal vi også være fair over for Farinhoerne. Jeg tror altså, de formår at gøre præcis, hvad de gerne vil her. F15 her, vigtig bold. Selvom han er hurtig, så han er altså ikke så hurtig her, Nicolai. Sikke tryk. Ja, super, super tryk af Majstone og Mads Laudrup. Er helt andet end første sæt, det her, synes ja, jeg. Ja, Mark Farinho. Der har altså været to småfejl her. Det lykkedes lige for ham. Pænt var det ikke. En cheeky stopbold her. Som lige nu er Mads og Mads. God retur af Laudrup. Hvad sker den igen her, Mads? Jeg føler sig, at den er på vej ud af. Ja, det tror jeg også. Ja, der er spillet her. Vanvittigt højt niveau lige nu. Ja. Nogle reaktioner for mig. Ej!
Der er han altså på hurtige hænder, Majstroen. På at se den måde, han lige dasker til den på sidste... Han tester ham. Mark Frinho. Laudrup Elholm. Godt forsvar, Mads. Bliver der bare spillet. Øj, var der gode hænder for begge par her. Vanvittig voldexchange, der er den kamp her. Mads, den eneste af de fire spillere, der virker super komfortabelt i bagglasset. Ja. Også den eneste, der ikke har spillet tennis på meget, meget højt niveau. Øj, det er vanvittigt fået over. Måske den spiller i Danmark, der har spillet paddy længst tid. Og han holder den i spil, Elholm. Det kan være, du får dit boom, hvis de vinder den her. God kropskontrol. Formår ikke at gøre det. Hvordan får han gravløn derovre? Og frem til nettet, som vi kender dem. Ja, utrolig blok. Øj, et vanvittigt blok. Der er ikke over endnu. Øj, nej. De kommer altså tilbage. Tøj, de er tilbage. Og kom fremad. Ja, simpelthen så simpelt som den lyder. Som om det her med Nicolai Frinho er så... Hvad er set den vibro der? Der, mand? Det er jo helt sindssygt. Det er, altså, så svært det at gøre noget mod. Simpelthen blandt de bedste vibro i Danmark. Ikke forvent spillet. Han bliver ved med at nå tilbage til alt. Og Mark står bare helt solidt op på nettet. Igen her et heat-check. Ej, det hele lykkes også nu. Wow. 4-3. Hvad er det, der foregår her? Svejs til noget. Igen ruller han fint på bolden her, Mark. Tvinger Mads tilbage. Ej, hvor er han forbedret. Spillede noget kryds imod Mark Frinho for 2 måneder siden, eller 1,5 måneder siden. Det er en anden spiller, der står på banen lige nu. Godt spiller Mads Laudrup her. Bare roligt. Og det er bestemt ikke over det her endnu. Det er sådan noget boom-pandemi, det er center her. Ja. Men der er altså kun én, der virkelig kan sige det som ingen andre. Han står også på den her bane lige nu, i højre side. Han slår til bolden her. Og den skal man ikke give til Laudrup, den her. Den skal man simpelthen ikke give til Laudrup. Wow. Alt for meget rebound. På det lop der. Nej, den er der ikke, man kan plukke i. Ja, det lyder mere realistisk. En klassisk 25%. Ja. Øj. Hvor er den slået med Conviction. For Cobra'en. Hver bold føles uendelig vigtig lige nu. Fin afvikling her. Så skal det ud i hegnet igen. Frem og Laudrup. Igen her. 3 gange på den bold her, hvor han finder hegnet med sin baghåndsvolley. Hvor har Nicolai han Frinho. X-faktor, Nicolai Frinho. Nej. Det er jo umuligt at redde den der. Den kommer som skudt ud af en kanon. Hold du op. Det lyder som sådan en rakt i jagtriffen, der bliver skudt afsted. Lad os se. Han er jo langt fra nu. Elholm. Han snyder simpelthen. Han snyder fuldstændig meget i stråen. Laudrup her kan ikke nå at fjerne battet. Meget stråen tænder. Glimrende bold. Der kom den altså. De får altså en livlinje her. Ej, hvor er det uheldigt for Laudrup, det der. 40-30. Viser han altså også. Hvor er han blevet god, Mark Frinho. Hvor er han blevet god. De ved godt, hvor de skal save. De saver virkelig godt på det vigtige tidspunkt, og Mads. Slår den blødere, end han plejer, den her vibola. Men sætter det fint op her, Mads. Jeg synes faktisk også, det bør være til Laudrup og Elhoms fordel, hvis de kan tage lidt fart ud af spillet. Helt klart. Det er altså 6-6 tiebreak her.
Hvem vil det mest? Ah, men han vil det rigtig meget. Ham der. Hold nu op, mand. Nu giver de ham det, den parade her. Elholm. Ej, for helvede. Det er det sindssygt spillet, Elholm. Og han har også spillet Elholm. Hvad sker der her? Han røg nettet, tror jeg, han siger. Gør han det? Altså, han nåede den ikke alligevel, kan man sige, men... Han fik den ind? Nej, den var ude. Hvad var den? Var ude okay. På sideglasset. Okay. 1-4. God serv til gengæld. Ej! Høj, der er det næsten også været så meget det gode her. Kæmpe, altså. Men alligevel kan stadigvæk afgøre det. Det er tæt, den er ude, den der også. Tester Mads. Åh, de overlever den før. Nummer 2 her også. Uha. Sidste chance. Og præcis det samme, som skete i Final Four. Jo 6-3 op i tiebreak. Ja. To breakbold, to matchbold afværet, så den sidste her. Det var så der, de to. Og der synes jeg faktisk, de gør det eneste, de ikke har gjort hele kampen. De spiller lidt konservativt for Rinjordene. De skal blive ved med at spille ekstremt aggressivt. Skal det være sensation? Skal det være Elholm og Lautenblad direkte på vej tilbage i kampen? Hvordan? Nu ligner det altså, det er lavet op, og Elholm kommer helt tilbage. Tre matchbold er afgøret. Denne gang sidder returen der. Det er jo en millimeter fra at være ude, den går lige der. Nu kan de altså vinde. Prøv at se den volley der. Han Mark, han bliver helt i tvivl, den er så tæt på. Men nu kan de altså spille sig til en tæt bold. Laudrup. Går ikke med paraderen. Gode hænder. Det er ufatteligt, Daniel. Så tager den altså. Ja, lad os stå ud, Elholm. Tager den lige lysstolpen her på vej ud. Og Ferinjorden kommer tættere og tættere på. Præcis som vi snakker om. Kommer lidt for langt ind her. Det kan du se her. Ja, men det er, vi har snakket om det. Modsatte side. Det er jo præcis, hvad vi har snakket om, det der. Jeg skal save her. Så er det den her. Over i Kutumitten her. Kutumitten lige præcis der. Og kig, er det den første setbold, vi har til Mads og Mads her. Efter 6 matchbolde, får de altså en setbold her. Spil. Ej. Oj. Svært at sige her. Så er der del med drama for alle pengene her. Også fordi, for umiddelbart hvad jeg ser, der er bolden spillet forbi. Han kommer ikke til at nå den, men lyset slukker før bolden er slut. Yes. Hvad dømmer man her? Ja, det glæder jeg mig til at se, hvad den gode Lars Bas, de står og snakker ind på banen lige nu. Det er et spørgsmål om Nikolaj og Mark, de gider give sig her, fordi de har en sag. De har en sag. Men problemet er, jeg vil sige, efter bogen, så skal bolden spilles op. Men hvis man er fair, så tror jeg, man giver den til Laudrup Elholm. Fordi det er, de har baseret, de når den ikke. Hvad er det for en beslutning at stå med, efter man har haft 6 matchbolde, og nu først har sendt bolden til de andre, så sker det her. Kommer altså se, her i se. Replay. Og vi måske se, hvornår det slutter her. Kommer han her? Ej! Okay, det slutter virkelig på et kontroversielt tidspunkt, faktisk. Helt vildt. Wow.
Og vi hører altså, jeg hører altså overhører en samtale ved siden af mig her med en toptræner i Danmark. Per Kiko fra The Paddle Club, som siger, at han er helt uenig med, at de giver point. Det er imod reglerne, siger han. Man skal bare man skal følge reglerne. Han kommer så også fra Spanien. De kom, det er et lidt andet game dernede. Det er som om, han kommer til at rejse sig lidt op, imens han slår til den. Gør altså, bolden svæver lidt. Sidewall post. Baghånden vel er mærket. Garnton her. Mads har læst den. Kommer den igen, den her. Rundt omkring banen. Jeg tror, mange folk har måske næsten regnet med, at kampen var slut. Så skal lige finde... Så rundt omkring banen igen her. Paddle. God tempereret. Der slår Laudrup her. Ja, alle har altså en mening om den her. Ja, vi har hørt alle tre ting. Den skulle være spillet om, den skulle være... ja. Ja. Hvis ikke de var afgjort den her kamp her. Bare stående. Wow. Vildvold exchange. God, han har Elholm igen. Han har taget farten ud af spillet. Laudrup og Elholm. Helt anden fart, de spiller med nu. Kan du se? Så modighed. Ja. Klogt spillet her. Nu sidder der meget godt i dag, den Gancho der. Får han altså over den her gang. Ja, utroligt. Godt forsvar, Laudrup. De har virkelig fundet melodien i forsvaret lige nu. Ja. Helt anden ro nu. Laudrup og Elholm. Godt, han spiller Laudrup her. Ja, sikkert et parti for Mads Laudrup her. Så han er altså pludselig fuldstændig on fire her. Han ligner en skygge af sig selv i andet sæt. Nu ligner han altså den gode gamle Laudrup. Ja, nu ligner han altså den bedste spiller på banen, synes jeg. Nu skal du ud og lave statement. Ferinjorden her. Oh. Jamen, ja, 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 ja. Wow! Godt spillet af Ferinjorden ellers. De går frem og trykker. Det er bare endnu bedre spillet af Laudrup og Elholm. Der lykkes for Ferinjorden lige nu. De kan nå det nu. Det føles som mere. Ja, det gør det godt nok. De skal have et parti nu. Så den her får han spillet Laudrup. Oh, ja. Det her skal vi have i. Mm-hmm. De skal ind og bryde spillet i midten. Særligt Nikolaj skal ind og være aktiv. Så er det lige pludselig Ferinjon, der får lidt kunstigt åndedræt her. Får han sin berede mulighed her. Uh-huh. De spiller sig altså til to. Du må simpelthen ikke give ham den her del. Ja, det er altså lidt forceret her for Mark. Åh, og de tager den altså også her. Oi! Det skal ikke lækkert lave det her, Mr. Boom. Noget af en dominona, han laver så her.
De overlever altså her. Mads Elholm og Mads Laudrup. Puha. Vanvittige aktioner her af Frinjorne. Han prøver igen at tyde på kroppen. De kan ikke købe et point lige nu. Frinjo. Altså, man når at sige. Han prøver igen at tyde på kroppen af Mads Elholm. Han er simpelthen for hurtigt. Det er simpelthen. Det kan man altså godt glemme, det der. Det er crazy. Sit spændingsniveau nu her. Det er selvfølgelig også svært at spille defensivt, når slagene ikke sidder der, men den her defensive approach, de har fundet sig Laudrup og Elholm, den har virkelig båret frugt for dem. De har fuldstændig ændret gameplan. Kommer din lobs også til at være lidt dårligere engang med? Der har Nikolaj Frink også vist sig at være, der får vi den igen. Hold nu op, hvordan får han den over mig, Laudrup? Det er det, og det er også lige præcis det der med, at det kunne de altså bare ikke de to første sæt, og nu kan de alt. Masser af selvtidsting. Elholm har også fundet det her magic touch frem. Ja. Det er godt spillet her. Jeg har ikke lagt sig ned endnu for Rinjorne. Lidt fra Mark Møller. Måske en lille stikpille til en af Frinjorderne. Det var Mark Møller. Der kommer han altså direkte frem her. Så spiller de så frem til 4 sæt bolde, og den er der ingen chance for, at de kommer tilbage fra her, Frinjorderne. Mark og Nikolaj havde 6 matchbolde. Indtil videre skal vi også have nummer 2 til Mads og Mads. En sætbold skulle de bruge. Vi gør altså arbejdet færdigt her. Mads og Mads. Stort mandsmod. Hold da op, der kom ud af ingenting, det der, synes jeg. For 17 minutter siden føltes det som om, der sad vi og var så tæt på at krone for Rinjorne til at være det nye par i toppen af dansk paddel. Og pludselig efterfølgende. Vi sad lige midt i andet sæt, som skulle vise ham lige et af de mest legendariske sæt, der er blevet spillet på en CC til DBF-1000. Ja. Hold nu ferie. Hvor var det vanvittigt. Ja. Et af de mest imponerende comebacks, vi har set. Også fordi, at det var et par, som havde nærmest nul selvtillid og nul momentum. Laudrup og Elholm, og alligevel så genopfinder de dybe tallerken. Kommer altså tilbage i den her kamp her.